Velkommen til Frilandsmuseets sommerfamilieforestilling. Bo H. Hansen dramatiserer Martin Andersen Nexøs roman Pelle Erobreren. På museets flotte Bornholmergård opfører vi denne smukke historie. Historien er en alvorlig sag, men med spas og løjer følger vi Pelle, Lassefar og Rod og de andre kendte karakterer. Den kendte jazzkomponist Nikolaj Hess har lavet musikken, og vi er så heldige, at den prisbelønnede instruktør Asger Bonfis har iscenesat forestillingen. Køb din billet i museets information. Velkommen.